Spænd på, Emma. Så skal det tørre. Hvis ikke han vidste, at det... Hvem? Ole Henriksen. Iskold. Virker det? Jamen, jeg kan ikke se det inden engang, når nu... Man forventer ikke, det lige gør sådan her. 3 gange, fordi jeg skulle huske. Jeg troede, jeg ikke tog bladen, men det skulle så give en pæn farve nu. Nå, nu er det... Hej. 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 Det er gratis oveni. Den er halvt. Det er ikke. Bedste, hvad laver du? Jeg kom så, bedste. Jamen, du kan selv være mit billede bagpå. Du kan tage et billede. Ja, jeg er i gang med at tage et billede. Jeg slår lige en brus. Sjov nogen. Ja, det var den dyt, man godt nok sagde, da. Nej, det passer lige til mig. Der er lys i lygten, lille mor. Og bare jeg kunne hjælpe dig. Men det skal jeg nok.